i rigtig mange år, der har bager og slagter, de har haft konkurrencer for lærlinge og også mange andre fag. Men slagterne, dem har jeg lavet tv med i 9 år, og det er en utrolig udvikling. De første 4 år, det var i Aalborg, Herning, Odense og i Bellacenteret. Og igen i år, der er det i Bellacenteret, men der hedder det Skilt, og det har de gjort de sidste 5 år. Det startede i Odense de første 2 år, og så var det Aarhus, Aalborg og så Skilt i Bellacenteret her i København. Og slagterlærlingene, de har simpelthen bare været så fantastisk, så utroligt dygtige. Og nu skal I møde dem alle sammen i 10 forskellige udsendelser. 10 dygtige, utroligt dygtige unge mennesker. Hvis I har nogen, der drømmer om at blive slagterlærling, så er der lærepladser at få i Jylland. Masser af lærepladser. Hvor arbejder du henne? Jeg arbejder i Bilka Odense, som slagterlev til hverdag. Hvorfor du valgt at blive slagter? Jamen, jeg har prøvet så mange fag, og så fandt jeg ud af, at det her det var sgu egentlig det sjoveste fag, jeg har prøvet. Og så kan jeg godt lide det. Hvad skal du lave ud af den halve gris, I har fået? Jeg skal lave ud af den. Jeg skal lave takeaway af noget af det, og kaninesvarer. Og så laver jeg lidt rullepøls, og så skal jeg lave 200 gram, 500 gram sylter. Og så skal jeg lave kartoffelsalat og frikadeller. Hvad var temaet på dit pølsebræt? Temaet på mit pølsebræt? Der var ikke rigtig noget tema. Det var, ja, jeg har haft 3 uger til at forberede mig. Jeg er en joker, så jeg ikke har så lang tid til at forberede mig. Mike, du er frisk og hop til. Der var en, der meldte afbud, og så sagde du, jamen jeg stiller op, selvom du havde kortere tid end alle de andre. Ja, det var jeg. Det har jeg simpelthen valgt. For at vise, at jeg kan sgu med kram. Du kan det i håndværk? Ja, det kan jeg. Ja. Og det mener jeg stadig, jeg kan. Ja, og det er rigtig flot. Men det er det på alle 10. Der er ikke nogen af jer, der skiller ud. Ikke engang dig, der har haft så kort tid. Nej. Så derfor synes jeg, det er rigtig godt. Men det er godt gået alle sammen, og de skal alle sammen have et kæmpe stort skulderklap, det synes jeg. Hvordan synes du, det er gået de her 3 dage? Jeg synes, det er gået over alle forventninger. Det er en kæmpe oplevelse, det her. Det er helt vildt, og det giver jo selvfølgelig noget på selvtilliden. Det er rigtig stort. Ja, det har været blandt de 10, Danmarks 10 bedste slagtelærlinge. Ja, lige præcis. Der er jo en første, anden, og så er der en tredje, og så er der en fjerdeplads til det sidste, ikke? Så vi bliver altså nummer 4. Ja, det er det, du sagde, ikke? Ja. Hvordan har du lavet din oksebukker? Min oksebukker? Jamen, jeg starter med at panere den, og så bare noget mel og peber, og så bruger den jeg i gryde. Og så satte jeg lidt hvidvinsvæske, lidt vand, og så alle løg og porre og alt sådan noget. Og så stod den bare simret for sig selv. Og så smagte jeg den lige til med lidt fløde tomater og sådan lidt salt og peber. Og så rugbrød til? Ja, det kan du godt sige. Ej, det er en kartoffelmos. bare en ganske traditionel kartoffelmos. Du er i gang med at lave scoremiddag. Hvad består den af? Jamen, til forret der har jeg lavet ovendampet laks med en ærtepuré. Og så har jeg taget skillen fra fisken. Og skrabbet det af, og så har jeg bagt det, så det bliver lidt crunch-agtigt. Og så kommer der nødsmør oven på den. Til hovedret, der får de en krondyrfilet med en rødløgskompot og kartoffelmos. Og til dessert, der har jeg lavet nogle chokoladekugler fyldt med passionsfrugtmus. Og så får de en chokolademus, og så har jeg lavet nogle nødringe. Og det er det, de får. Og så får de selvfølgelig noget vin. Til forret og hovedret, og så får de noget dessertdrikkelse. Er det til kæresten, du har lavet den? Det kan vi godt sige. Det er det. Connie, ja. Du har været med til de her konkurrencer i rigtig lang tid. Hvordan er niveauet? Jamen, jeg synes, at det er højt. Du har været rundt og set æskene. Jeg synes, vi har et højt niveau. Og så har vi et fantastisk sammenhold på det her hold i år. De 5 piger går til pause sammen, de 5 drenge går til pause sammen, og de snakker indbyrdes og låner hinanden. Så det er rigtig dejligt at være faglærer, både på grund af, at det faglige niveau er højt, og så også fordi, at vi har sådan nogle søde unge mennesker. Og så har I nogle rigtig søde dommer, som går og hygger sig, ja. Og som snakker med deres kollegaer, kan man godt sige. Ja. Og de indgår jo bare og går og snakker med eleverne. Det er jo ikke sådan, at eleverne føler, at de bliver hverken overhørt eller afhørt eller vurderet konstant. Jeg tror, de går og har det rigtig godt.
Der er nogle af de gæster, der er kommet her igennem mange år, og det kan være faglærer, det kan være andre håndværkere, som siger, ej, de bliver dygtigere og dygtigere, de lærlinge. Det er også rigtigt nok, og vi tænker jo hvert år, ej, nu kan vi da ikke føle mere kreativitet, men hvert år, så kommer der jo noget nyt. Så ser vi selvfølgelig også nogle gamle kendinge, der popper op igen, men sådan skal det jo også være. Når tingene fungerer, så hvorfor ikke bruge det? Hvad har forløbet været fra, da de kommer første dag om morgenen, eller ikke om morgenen, om natten? Ja, vi startede onsdag eftermiddag med, at de fik bygget deres stand op, og de fik deres råvarer kørt på plads, og alt deres gryder og potter og pander, og fik afprøvet komfur og køledisk og det hele, så vi kunne se, at det hele kunne fungere samlet, for det er trods alt 10 arbejdspladser, vi har i gang i. Og så startede de torsdag morgen, inden vi gik ind til indmarsen, med at lave en pålægsplanke. Og der leverede vi alle råvarer, og den råvareliste fik de til briefingdagen. Og det var en pålægsplanke til 6 personer, og den skulle så stå i disken, sådan at der var noget i disken, når nu folkeskoleeleverne kom efter indmarsen. Så kommer de tilbage fra indmarsen, så fik de en halv gris, hvoraf de så skulle skære skinker og mørbrad og lægge fra til dag 2. Og så skulle de lave en convenience box. Og det gjorde de så ind til middag, og i den der skulle de så også tage fra til noget sylte, 2x500 gram sylte og en rullepølse. Så det var egentlig det, dagen gik med. Havde de mere? Så fik de sådan en joker? Ja, det gjorde de i går, men i går morges, der startede de så med at få deres skinker og deres smørbrød og sådan noget delstykker af ungkvæg og okse også. Og det havde de så ind til 13:30. Så kvarter over 2, så fik de en yoghurt, og det var en osobuco med kartoffelmos og så en citron appelsinfromage efter opskrift. Og der havde vi så leveret råvaren til yoghurten, men alt det andet har de selv med. Og så i dag, der arbejder de med en scoremenu. Der fik de på briefing dagen 500 kroner, hvor de skulle ud og købe og have råvarer med til at lave en scoremenu i dag. Ja. Og det skal lige afsløres, at de må ikke købe noget billigt eller gratis i deres varer. Det skal være til realistiske priser. Ja, det skal så. Det er ikke sådan, at de kan komme med for 400 kroner sponsorerede varer, og så for 500 kroner indkøb. Der skal være bon på de ting, de har med. Det kan så godt være, at de har fået en reduceret pris på nogle af tingene, de kommer med en bon og afleverer resten af pengene retur. Men Conny, når nu eleverne er så dygtige, så er det jo lige så meget, fordi faglærerne er dygtige, I udvikler jer hele tiden, men mester bakker 130.000% op omkring lærlingene. Det er i hvert fald det, at vi prøver på at sætte som et kriterie. Nu vil jeg så sige, at jeg har været i år, Mike, som er med, har faktisk først sprunget til midt i december, så han har ikke haft ret lang tid at øve i, fordi at en af dem, jeg havde, bakket ud på grund af, ja, det ved jeg ikke. Kunne ikke deltage, så Mike, han var frisk og sprang til, for han var med til skolemesterskabet. Og Christoffer har gået også hele faktisk siden 23. december med 3 tæer, der har været i stykker. Stortåen, han går også rundt med en støvle, og en stortåen har så også er stadigvæk lidt flækket, så han har heller ikke lige haft de optimale muligheder, kan man sige, men de knokler på alle 10 derinde, og de har øvet mere eller mindre, som de selv siger, ikke også? Og det er rigtig flot. Og det er så dejligt. Og den første dag var der en af de unge mennesker, der var uheldig og skærede fingre. Ja, og han var bare, han skulle bare videre, og han gør det bare så godt. Jamen, man kan slet ikke se, at de er dårlige, har det skidt eller sådan noget. De knokler bare på. De knokler, og de hygger sig, og de griner, og jamen, det er så dejligt. Det er så dejligt at være faglærer, når man får lov at være med på sådan noget her, og møde de andre kollegaer fra de andre skoler. Det giver jo også noget rent fagligt. Det ser ud som om, I tre har haft det hyggeligste job, og blevet inspireret, men det har samtidig også været benhammerne hårdt, fordi eleverne har været så jævnbyrdige. Jamen det har du faktisk fuldkommen ret i. Det kan jeg ikke rigtig kommentere andet end at sige, at selvfølgelig er det hårdt at være dommer, men det skal det vel en tal også være. Det ville jo være trist, hvis at det var sådan, at der var 2, der var løbet af pommeren til fra starten af, og resten de lallede bagefter. Vi har været skarpe, det skal vi jo være, og vi har faktisk lige indtil det sidste ikke rigtig snakket sammen om, hvem vi havde på vores pointtavler.
selvfølgelig har vi afgivet karakterer sammen, men vi har med vilje ikke talt sammen før, lige til allersidst, sådan så der har været en retfærdig bedømmelse. Men vi må da også indrømme, at der har været en enkelt eller to, hvor vi godt kunne se i løbet af de her dage, hvor det bare henad. I har gået sådan og hygget jer og slappet af, og eleverne har ikke været klar over, det har de givet udtryk for. De har ikke rigtig vidst, hvor skarpe I egentlig var. Hvad er det, I har gået og kigget efter? Jamen, vi har jo set på alt, lige fra om der var meget skidt på deres gulv eller deres vask, eller hvordan deres kød, om det er lige stort, det de står og laver, blandt andet i disken. Så det, man kan sige, det er, at det har faktisk lignet en slagterbutik rigtigt, fordi der skal fødevarekontrollen kunne komme og så sige, ej, hvis det er godt ud. Ja. Ja, det har det. Hvor mange gange har du været dommer? Det er anden gang. Er det ikke meget hårdt? Fordi nu er du godt nok sammen med to garvede gutter. Og min, nu er jeg jo nordjyde, så jeg kan jo godt sætte dem lidt på plads. Godt. Hvor tæt har I været på, nu har I lavet jeres skema og har ikke luret hos hinanden. Hvor tæt har I været på hver enkelt elev? Man kan sige, at i går begyndte vi at kunne se en trio, en fire-trio, som vi nok kunne se skulle på skamlen. Vi kunne ikke i går se, hvem der skulle stå hvor på skamlen. Og vi har ikke, som Carsten siger, vi har ikke rigtig talt noget sammen, så vi vidste ikke, hvem vi havde. Fordi det skulle ikke være sådan, at hvis Carstens favorit var Anne, og Mettes favorit var Annika, og jeg havde Lotte som favorit, hvis der var få point, der skilte dem, så ville vi kæmpe for, at vores egen favorit fik et unødigt point, som de ikke har fortjent. Så er det bedre, at vi har diskussionen omkring pointene i forum mellem hinanden og siger, at det er det point, de skal have. Velvidende, at vores egen favorit kan måske tabe, men vi ved jo ikke, om det er det der tilfælde, for vi kender ikke pointligheden, om det er tæt eller på eller langt fra. Hvis bare, hvilke fire, der måske skulle løbe af med det her. Nu er der nogle af faglærerne, der har gået og kigget, og de har syntes, det var imponerende flot alle sammen osv., men de har været ude af stand til at så sige, jamen, vi har en favorit. En af dem sagde blandt andet, Osobogoen, det var ikke gennemstændt. Jamen, jeg vil have lov at rose de her faglærere, som har rendt rundt på de forskellige skoler. Jeg har på intet tidspunkt følt mig påvirket af, eller fået en lille hints om at se nu lige over til min elev. Der har ikke været noget. De har fuldt ud koncentreret sig om at være hjælpere og arrangører og hvad det nu ellers hedder til den her konkurrence. De har på intet tidspunkt, og det tror jeg også både Peter og Mette vil give mig ret i, at de har på intet tidspunkt prøvet at påvirke os. Så det har været, og jeg vil også godt have lov at sige til dig, at selvfølgelig har vi hygget os, men det har faktisk også været hårdt, fordi vi har været på i mange timer, og vi uanset om det er tidligere morgen, eller det er nummer 1 eller nummer 10, vi skal bedømme, så skal de jo have den samme tid og den samme opmærksomhed. Og jeg må da sige, at når man har været igennem 7 treretters menuer, så kan det måske godt begynde at... Men så er man nødt til at tage sig sammen og sige, at det er jo ikke retfærdigt over for den, som kommer til sidst, at vedkommende ikke får lige så god og en saglig og kyndig bedømmelse som andre. Men generelt vil jeg have lov at sige, at teamet omkring det har fungeret fantastisk. Og meget dygtige og engagerede mennesker. Jeg har den største respekt for de mennesker, som lægger deres energi og fritid og alt muligt i det. Det er stor respekt. Hvordan kan man udskille 10 forskellige retter? Og det er faktisk mange forskellige, jeg skulle smage på i de her 3 dage. Jamen generelt så tror jeg, at vi alle sammen kan sige, at de skal være lidt bedre til at smage på tingene. Det er i hvert fald der, nogen har faldet rigtig meget igennem. Altså bare det der at putte salt i, så det smager, den kniber godt nok. Hvorfor en af de discipliner er den, der har været værst for eleverne? Jeg tror egentlig ikke, der har været nogen discipliner, der har været værst for nogle elever. Det virker det ikke som om. Alle opgaver, de har fået stillet, har de gået på med krum hals, og de har haft lige svært og lige nemt ved at udføre disciplinen. Det er jo ikke sådan, at der er nogen discipliner for nogle af deltagerne, hvor de faldt fuldstændigt igennem. Og hvis det havde været en rigtig svær disciplin for dem, så var de jo faldet igennem.
Så de har jo alle sammen haft færdighed til at kunne udføre disciplinen. Så jeg tror ikke, der er noget, der er meget svært for dem. Det er i hvert fald ikke givet udtryk for. De har jo alle sammen øvet sig. Man kan sige, det, der nok var sværest for dem, det var nok vores bueret i går. Den har de måske ikke lige prøvet, og man kunne da høre på dem, at de har der nogle fremstillingsmåder, som måske ikke var helt efter bog, men de kom der frem til sådan et hæderligt resultat på den side, de nu engang havde til rådighed. Der var nogen, der var utilfreds med deres sylte, og så var der nogen, der var utilfreds med, at de ikke var vant til at arbejde med huspladser og havde brugt noget for lidt eller for meget. Ja, det kan selvfølgelig være et problem, for huspladser er ikke sådan lige at arbejde med. Fordi der skal man huske, hvordan man blander tingene sammen. Og det er klart, det er en øvelse for, men det er også en øvelse for husmoren, første gang hun arbejder med husplads, og også anden gang hun arbejder med husplads. Og normalt vis en slagter, han arbejder med tørre gelatine, som man drysser ud over. Det kender han nogenlunde virkningen af, men det er jo klart, når han nu får stået husplads i hånden, så kender han ikke virkningen længere, og så skal han til at tænke sig om. Kan man sige, at I alle sammen vil ansætte alle 10 elever i jeres butikker? Ja, det tror jeg, som det godt, jeg vil. Der var ingen problemer der. Nej.